This is America's Next Top Skøjter on Dansk. Hej Sydney, jeg er Frank Johnson, og her er The Imagination Key, så du må vælge en stol først. Oh my god, fik han Imagination Key? Oh my god, jeg fik The Imagination nøgle. Jeg er sådan rimelig opperen over, at jeg fik The Imagination nøgle, ikke? Så det er så rimelig nice, ikke? Altså, jeg fik The Imagination nøgle, så Paris desværre off the chair. Altså, oh my god, du skal ikke tage min stol, altså. Du dum. Det er ikke bare være hjemme. Du kan ikke stå selv. Så skal du sove godt, ikke? Så altså, jeg er sådan lidt ked af det der med Run Paris. Altså, jeg savner real min cat Pussy lige nu. Altså, jeg er bare træt af de andre skændes, mand. Jeg er ikke kommet for at få venner og fælder. Jing og Juice, Joey Moe, mand. Der er fucking John Johnson, man. Kom. Frank Johnson, man. Står der. Står ikke en skid. Okay, her. Sidney, vil du læse? Kara deltager i den Extreme Schoolgård. Hilsen Frank Hyperspeed. Altså, da jeg så den mail, der blev jeg bare så glad. Altså, baby gange 1000. Jeg kan altså udmærket godt læse, altså, oh my god. Welcome to the Ring of Destruction, guys. Men altså, jeg har ikke skrevet alle de der letter. Jeg har faktisk lavet lidt for. Oh my god. What was it he didn't write it? Lad mig lige høre det. Altså, der er en anden udfordring. Har du lov for os, baby? Det er ligesom overhovedet ikke stegssauce. Den anden udfordring er catwalk. Hey guys, det er The Ring of Destruction. Sydney, hvad fanden er din rollskøjter? Min rollskøjter? Jeg står ikke på rollskøjter. Det er for sejt. Altså, rollskøjter og nothing. Win eller forsvind. Oh my god! Okay venner, sådan her foregår konkurrencen. Det er en mod en. Og det er bare at slå løs, okay? Altså, de første fighters er Myggen. Og så RJ. Fight to the death, man. First battle begin. Fight! Congratulations! RJ, I'm sorry, but you're out. Myggen, du har stadigvæk chance for at blive America's Next Top Skøjter. Og Dan, second fight. Myggen, Paris Hilton. Fight! Det er altså bare totalt, da Myggen havde de bedste skøjter, og dommer var totalt blind, altså. Oh my god. Altså, jeg lover det der Ben Jerry's rimelig meget, så fik jeg lige sådan en gavekort af ham der Frank Johnson der, fordi jeg vandt, ikke? Og altså, det er ligesom rimelig stegssauce. Awesome, baby. Yeah, man. Anden outfordring er catwalk. This is a catwalk. Paris started. Sydney, hvor er din rollskøjter? Altså, jeg er stadig for sej til at stå på rollerskøjter. Okay, det er okay in USA, so Paris, go get ready. Welcome to the world. Welcome to the world.